Min første rigtige titel, hvis man kan sige det sådan, det var sammen med ungdomslandsholdet til U20-EM. Og det var måske også der, man virkelig fik lov til at lukke til, hvor sjovt det kunne være. Jeg startede, da jeg var 5 år i Holbæk Håndbold Klub. Min bror spillede, og jeg ville gerne lave alle de ting, han også lavede. Så da jeg var 5, så fik jeg også lov til at starte. Eva hed min første træner. Jeg havde en sommer, da jeg var 17, hvor jeg fik flyttet mig og kom op på niveau med de andre i min årgang. Og der begyndte man sådan at kunne se, at nogle af dem, som tidligere havde været de bedste, dem begyndte man måske at kunne overhale lidt. Men selv derfra var der jo et godt stykke vej endnu. OL har jeg drømt om ikke hele mit liv, men det meste af det. Først som tilskuer, at man gået og ventet altid på, at det kom i fjernsyn, og det har været en af de største oplevelser i mit liv at få lov til at deltage i et, og også være så heldig at være med til at vinde. Så den kommer nok til at stå øverst på listen sammen med nogle få andre ting resten af livet. Først og fremmest så håber jeg, at jeg bliver udtaget. Der er jo ikke helt lige så mange, der skal afsted som til vores almindelige slutrund. Og så bliver næste mål at se, om vi ikke kan gentage succesen for Rio. Det kunne være rigtig stort at vinde 2 eller 3.